vise min. Ja. Hej. Hej sammen. I dag der er jeg sammen med Vanessa og ikke Sofie, som jeg plejer. Vanessa og jeg har lavet en ny kanal, i stedet for min gamle egen kanal. Og der skal lige sige, at vi linker Sofie og min kanal ned i beskrivelsen. Og vi linker min også. Ja, og vi linker også hendes. Og den er dernede. Dernede. Ja, regner det med. Og godt. Vi har været nogle forskellige steder ude at shoppe. Jeg har også med min mor lørdag, der hedder købe kontorting, så det viser også. Ja. Men Skal vi bare starte? Ja. Ja. Vi vil starte, det godt. Okay. Jeg starter åbenbart. Jeg købte 2 ting til min mor, og dem starter jeg lige med at vise. Altså de sidste var 3 for 2, så jeg købte 2 20 face makeup fjerner til min mor. Og det er sådan her ud. Jeg har makeup. Håber jeg godt så. Og så købte jeg den som sådan den tredje. Så det var 3 for 2. Der købte jeg en peel off maske. Og det er en absorberer effekt, den hedder opfrisker og plejer alle hudspor. Og der er C-vitamin og QT. Og der er 80 ml i. Og det er den her. Og det hele jeg kom af med 125, og jeg har også lige købt en anden ting også til 25 kroner. Så det hele koster 100 kroner. Den her koster 55 kroner, hvis du køber den uden tilbud. Og sådan en her per stykke koster de 50 kroner. Ja. Okay, kan du ikke lige fortælle om tøj og okay. Og så her. Jeg bruger meget lang tid på den her. Godt. Og så købte jeg en soft lips vitamin E-righed, som jeg ikke lige kan udtale. Jeg kan lige smække på det. Der, og denne her, grønne, og den dufter helt seriøst. Den er lidt lysegrøn. Ej, jeg ved ikke, om I kan se det. Det kan ikke helt. Sådan lidt, jeg kan ikke se farven ordentligt. Det er præcis her. Men den er faktisk lidt lysegrøn. Den dufter af citron. Altså, oh my god. Og det skal lige siges, jeg har også, og den koster 25 kroner. Og jeg har også den lyserøde med fresh vanilje. Og der er SPF 20 i den, begge 2. Og er det min tur? Ja. Ja, okay. Vi kører stadigvæk på Matas. Ja, Matas, der har jeg... Kan du ikke huske priserne? Jo. Nej. Skal lige? Ja. Det her, det er Matas Natur Dagcreme. Og den koster 90 kroner. Yay! Jeg synes, det er mega god. Ja. Og... Har du lavet prøven? Hvad? Har du lavet prøvet den? Ja, og Line. Line, tror jeg. Jeg ved ikke, om det er det. Ej, det er sjovt. Ja, og så har jeg den her. Det er en matche. Det er chokolade. Så man får sådan en på der. Hvis når man har den på, så kan man ikke det. Og så har man... Hvad er det, du mangler at sige, den koster? Ja, den koster 10 kroner, og det kan jeg godt i hovedet. Virkelig ej. Det hedder det. Nej, den er... Okay, den ser så der ud. Og ja, og den her koster også 10 kroner. Og ja, den ser heller ikke sådan noget i hovedet bagefter. Ja, så går vi videre. Næste ting, Jeg mangler at sige, hvor meget der var i din dagcreme. Nej, tror jeg. Det skal lige sige, der er 50 ml i dagcreme, og der er 0,7 i masken. Ja, og så i den her, den var gratis. Det var en creme. Nej, Creme! en parfume. Hvad skulle jeg tage godt? Ja, det er en parfume. Og der er ikke så meget. Ej, hvor snyd! Hvad? Du fik den der ting, vi skal til at vise her lige bagefter. 35 kroner billigere. Fuck det. Hvad for en? Den der fik du 35 kroner billigere. Det var mange penge, sådan en lille pige som mig. Ja, og den fik jeg så. Og der er... Det er en Nicki Minaj. Ja, og den kostede Min, ja. Og vi skal lige fortælle dig. Ja, det gør. Ja, det gør. Jeg fik også sådan en her.
Men så... Så var Freja så uheldig en gang, når jeg kom hjem, så cyklede hun over sin pose. Nej, først så tabte jeg den. Ud af min hånd, og så cyklede jeg over den. Det var selvfølgelig ikke med vilje, vel? Og så cyklede jeg over den, og... Vi troede selvfølgelig, at det var en af hendes creme her. Creme. Ja, åndvingerfjerner. Ja. Mor. Og så Der var gået stykker. Ja. Men det var så denne her, og der var så lidt flasker. Men så sagde vi, at vi skulle lyve, men det gjorde vi. Hvad, jeg skal bare lige... Ej, Nej, det er bare lyd på sådan. Okay, det er sådan lidt. ja, og så det så. Det er selvfølgelig gratis. Ja, og så den sidste ting, ja, fra McTC, ja. det er Den her. min chokolade. Ja, jeg kan godt vise jer den. Her, det står der. Ja, den kostede 119. Nej, den kostede 145. Ja. Eller 150 kroner. Ja, 149. Og æsken så sådan. Den kostede 149, men hun fik den til 120. Og indeni sættelsen derude. Ja, jeg synes, det er en rigtig flot indpakning. Og så fik jeg den her. Den helt store af dem. Og ja, jeg skal lige bare lige hente noget. Og jeg har den M Cosmetic Kabuki-børsten. Så kan I godt se. Kabuki. Ja, det hedder det. Det er Kabuki. Børsten, så kan I så se størst forskel på skruer her og min lille en i forhold til. Her. Og ja, det var selvfølgelig dejligt. Og så fik man også sådan en lille en her inde. Der kan man se, hvad der mere er fra det her mærke i her. Er det fordi en tur? Ja, godt fordi sådan fik jeg ikke. Tak for det. Og ja, og så er det mig. Ja, og så i lørdags, det er mandag dag. I lørdags, der købte jeg 2 sæt tøj, fordi i overmorgen er der skolefest. Er der? Ja. Okay, det vidste jeg godt. jeg skal lige op og sætte den her. Sådan lidt mørke farver. Jeg købte denne her i størrelse. Skal du have det på til skolefesten? Ja! Så skal du det, jeg sagde til dig! Altså, det er godt, jeg købte den her, og jeg har faktisk skrevet, jeg har søgt det op, jeg ved godt, hvad det betyder. Det er den her. Hvad betyder det? Det siger jeg bagefter. Det er den her Kitten Crew med Det der på. og den ser lidt stor på kameraet, men det er størrelse ekstra. Ekstra. Large. Ej, det er det ikke. Det er størrelse ekstra small. Ja. Og det er altså den mindste af dem. Det er meget stolt over. Det der er bare stolt over. Og den er sådan lidt, jeg ved ikke om jeg kan. Den er lidt kortere foran. Nå, jeg tror ikke. Jeg tror, du skulle have en kjole på. Nej, jeg har ikke nogen kjole. Og jeg er meget højt. Og den går så Meget. okay. Og jeg købte selvfølgelig, og den er fra Busak, ikke? Ja, den er købt i Busak også. Og ja, jeg kan mærke, det var... Jeg mærkede, sagde du lige det? Jeg mærkede det. Nej, og mærket det er fra Veomoda af, tror jeg. Nej, det er det ikke. Det er ikke fra Veomoda, det er den her, der er fra Veomoda. Nej, Veomoda. Okay, jeg skal også... Sugar shock. Det bliver også det her lækre røjsen, der og det er også ekstra. Nej! Ekstra large. Nej, det er faktisk, det er en... Det er large. Okay. Nej! Okay, vi skal være til før. Ja. Det er ekstra large. Det er One Direction. Hvad siger det? Okay. Du? Vi sidder i mit værelse. Og det er også et mindste størrelse ekstra small. Og den er sådan lidt, det er sådan en cardigan. Jeg kan ikke på at vise stof. Jeg sætter mig på dig, hvis du ikke okay, det her det stoffet, det er Philip. Det er mig. Det er mini. Tisse. Jeg vil da sagt føde, men okay. Og den er sådan lidt, den er sådan lang.
ekstra large. Jo, man kan faktisk godt knappe så det er en kjole. Og den er sådan lidt oversized til Den mig. ligner sådan en akiaki. Ej, for oh my god. Okay. Bare fordi hun er lidt jaloux på hende, der hedder Monique. Ja, det ja. Hvorfor er jeg så nu på Monique? Det siger jeg ikke. Hvorfor er det? Ej, det er det ikke. Jeg er jaloux på en anden en. Ikke på dig. Jaloux. Og så, wow! Du er bare jaloux. Men jeg skal lige sige noget. Ja. Jeg skal lige sige noget ind der, men det er sådan, kan du lige flytte din røv? Jeg skal lige sidde der, hun sidder på stolen. En stol. Au for helvede. Au for helvede. Ja, undskyld. Freja, hun er bare lidt mærkelig. Ja, men jeg begynder at tage mine ting fra, ja, fra BOADA. Bøger og papir, eller bøger og papir hedder det. Okay. Hun retter bare på mig hele tiden. Det er, det her, det lyder lidt mærkeligt. Det skal blive til min dagbog. Og den kostede 29 kroner. Og den anden ting, det er sådan nogle her. Det er sådan nogle her, det er bøger. Så kan man også skrive på den til den inde bøger. Og så købte jeg en blyant med penselskiller. Ja. Vi skal nå helt ind i skærmen. Gay sind gay. Okay. Ej, vi kan faktisk godt sige noget. Ej, men det... Okay. I'm coming to you right now. Jeg får lyst til at slå på et. Det går lige stykker. Au! Er der bestik, der selv? Nej, det var jeg. Ej, Du er klam. det der, det kan du selv være. Ja, jeg vil gerne lige prøve at teste den her for jer. Ej, jeg synes, det er sådan... Ej, Det er sådan en sej jeg indpakning. synes bare, den er så sej, den er ikke faktisk. Jamen, det er det, så set sådan en pumpe. Ej, sådan har jeg også, skal vi se. Oh my god, folkens. Jeg har også sådan en pumpe formet. Ej, for helvede, den er bare lige for der med. Så nu kom der noget. Det var det. Det var godt, der kom noget ud. Ej, det var helt vildt. Og jeg vil lige prøve tøjet, imens jeg ligesom lige... Fordi så kan I se, hvordan tøjet ser på, når det kommer på. Og hvis I finder, så er det bare lige, fordi jeg lige... Det er overhovedet ikke, fordi hun står nøgen. Nej, helt. No! Det må man ikke. Det er ulovligt. Ja, det er ulovligt, det er på YouTube. Det er faktisk blive fjernet på YouTube. Det gider du. Jeg har haft diamanter på, så det er altså ikke lige, fordi det ser så pænt ud til mig. Okay. Jeg har bare lige sat trøjen på indtil. Så der er Hello Kitty på den der. Nej, eller der står, det skulle jeg lige fortælle, der står Kitten Crew, og det betyder kittingebesætning, og sådan lidt crop top. Nej, det var ikke det, jeg ville sige. Det er sådan lidt, okay, sådan lidt, det er sådan lidt crop top-agtigt. Her. Det var på siden af. Ja, men sådan lidt crop top-agtigt, fordi den er sådan lidt lang. BH. Hun har en BH. Nej, jeg har en top på. Du har en BH. Nej, hvor ser jeg. Jeg har sådan en top på, det kan jeg se, fordi BH er ligesom smalle her. Jo, det er. Det tror jeg. Det tror jeg. Ja, det er i hvert fald ikke rigtigt. Og ja, den er sådan... Ja, og den er sådan lidt kort. Ja, nu har vi hørt det. Jeg skal lige se trøjen også. Ja, Freja. Det har det. Og se, er det lidt her? Og det er perfekt sammen, altså. Ja, det er. Hallo. Fokus på mig. Fokus, fokus, fokus på mig. Okay, og den er sådan virkelig lækker og dejlig. Ja, man kan jo ikke få den her op med. Jamen, skal man det hver gang? Fokus på. Hvorfor? Fordi hvis du åbner den, så står du
filmet over det hele. Ja, vi har fået fokus. Fokus på ikke på film. Fokus. Den her har Freja. Jeg har faktisk to. Det er 2, ja. Det var sådan. Det er lige, ej. Nå, men det var alt for vores video i dag. Ja. Jeg tager den lige sådan lidt sammen. Jeg knapper den, det kan jeg godt nå. Ja, det gør vi. Det kan godt være, at den var lidt kedelig med Freja, men ja, vi har det. Tak. Vi linker både Vanessas og Sofie og min kanal nede i beskrivelsen. Har Sofie en kanal? Nej, Sofie og mig har en kanal. Og dem har jeg set uden briller. De er så søde, ja. Jeg laver da ikke video mere på. Jo, det er faktisk ikke ret lang tid, vi lavede en. Den hed New. Og så snakkede vi om, at vi faktisk gerne ville stoppe. Fordi der var ingen, der gad at se vores video. Jo, jeg følger med, men de laver bare ikke noget. Du laver det heller ikke selv. Nej. Ja. Det er fordi, jeg ikke lige ved, hvad det skal handle om. Men jo. Hvis der er nogen, der følger med, det tror jeg ikke, der gør. Oh my god. Oh my god. Jeg fik på se mig, jeg brugte den her. Og det... Au! Se mig, jeg brugte den her. Oh ja. Det skal også det vil. Okay, de kan sgu da ikke se, når den er så hvid. Det hele er hvid. Fucking hele er hvid. De skulle lige sådan lige dufte. Okay, og den anden her kan I se, jeg ikke har brugt ret meget af. Det er lige det, hun er. Fuck. Se, der kan I se farven. Det ligner marcipan. Ej, det gør det faktisk. Se, jeg fik den for en halv time siden, jeg brugte så meget. En halv time siden. Nej, en time siden. Er der ikke lidt her? Det var om 10 minutter. Så sidder der. Ja, hvis jeg lige skulle scratch Den her for jer. Ja, det er creme. Ja. Det dufter fucking af lemon. Oh my god, det er godt duftet af lemon. Ja. Den er mega pigmenteret. Pigmenteret. Giv mig den. Nej, jeg skal nu. Nej, du får der lige over. Det kommer ud over dit lag. Ej, må jeg ikke lige få det på? Ej, okay. Det stinker sgu da lort. Lort. Mit sprog bliver ikke bedre på noget. Og jeg skal lige sige, at vi skal vide, hvor gammel vi er. Så hun 12. Og jeg bliver 13 i år. Jeg bliver 12 år. Og vi går også i klasse sammen. Det er fordi hun... Ja, og her næste video, det bliver, hvor I skal stille spørgsmål til os, som vi ikke er blevet enige om. Nej, det var det, hun lige sagde. Og der kan I stille spørgsmål til mig og Freja. Ja. Ja. Og ja. Så hej hej. Hvorfor søger vi computer? Hvorfor har jeg ikke briller på?